Her er Bjarne og hans familie. I aften er det søndag, og Bjarne sidder i sofaen sammen med sine forældre og slapper af. Bjarne har været med i den gamle EAT-ordning, men han har hørt, at der er kommet en ny ordning, og man skal hente en app. Faren tænder for deres iPad og downloader den nye EAT-applikation. Her kan de vælge, hvilke dage Bjarne skal have mad fra EAT-ordningen. Men de opdager også, at der er mulighed for at tilmelde Bjarne mælkeordningen. Det synes begge forældre er en rigtig god idé. Den følgende uge er Bjarne på vej i skole. Han går i 4. klasse på Guldbergskolen. Bjarne kan godt lide at have idræt og naturteknik. Og i dag skal han have begge fag, så han glæder sig til sin skoledag. Klokken er nu blevet 5:55, og det er tid til frokost. Bjarne og Ulla er dukse i denne uge, så deres chance er at hente mælk og mad til klassekammeraterne. Før i tiden spiste Bjarne sin egen kedelige madpakke, men i dag kan Bjarne og hans klassekammerater få varm mad til frokost fra EAT-ordningen. Bjarne og Ulla henter maden i skolens køkken. Maden er delt op i en bakke, som er delt op i 2 igen. Er der varm mad, og i den anden er der kold. Den varme mad er blevet varmet op af den søde kantinedame. Bjarne og Ulla skal tage alt mad med ned til deres klassekammerater, men de skal også tage mælk med ned. I klassen bliver alle eleverne glade, når de ser Bjarne og Ulla komme med mad og mælk. De har haft idræt, så de har brugt en masse energi og trænger derfor til et godt og sundt måltid, der kan få dem på dupperne igen. Når eleverne har spist op, skal de skylle deres bakker af. Herefter stiller de dem tilbage i kasserne, som de kom i. Når alle kasserne er samlet, tager Bjarne og Ulla kasserne med op til skolekøkkenet igen. Her samles bakkerne fra hele skolen. Bjarne er på vej hjem efter en skoledag med masser af udfordringer og god mad. Bjarne sidder igen sammen med hans mor og far og hygger. Bjarne minder hans far om, at de skal huske at bestille mad til den næste uge. Så de tænder for iPad'en igen og åbner EAT-applikationen. De kan nu få et overblik over den mad, de kan bestille den følgende uge. De finder også ud af, at de kan bestille frugt til frikvartererne, blyanter og viskelæder. Bjarne kommer i tanke om, at hans blyant er knækket, og han ikke har mere papir. Så moren skynder sig at bestille både blyant og papir til Bjarne. Faren opdager, at de også kan se en graf, der viser, hvor miljøvenlig den nye ordning er i forhold til den gamle. Grunden til, at Bjarne kan skåne miljøet ved at benytte den nye ordning, er, at bakkerne ikke længere smides ud. I dag lever bakkerne videre efter, at Bjarne er færdig med at bruge den. Når Bjarne og Ulla afleverer kasserne med bakker hos kantinedamen, sørger kantinedamen for, at kasserne bliver isoleret, således at de kan blive afhentet næste dag. Bjarne plejer også at klage over, at han er sliksulten, når han kommer hjem fra skole. Så moren bestiller også noget frugt, som Bjarne kan spise, inden han skal i fritidsordning. Næste dag kommer Peter fra budstikken og afleverer dagens ret i skolekøkkenet. Herefter tager han kasserne med beskidte bakker med fra dagen før. Kasserne må gerne transporteres i samme lastbil, når blot de isoleres fra hinanden. Efter at have været rundt på alle EAT-skolerne, kører Peter fra budstikken tilbage mod centralkøkkenet. Her står personalet klar til at modtage kasserne med beskidte bakker. På centralkøkkenet bliver posen taget af kasserne, og de sættes på transportbåndet, der kører gennem opvaskemaskinen. Når kasserne kommer ud på den anden side, er bakkerne rene, og de er klar til brug igen. Næste dag tages de rene bakker i brug. Køkkenassistenterne portionerer den mad, som de har tilberedt i løbet af formiddagen, i 2 bakker, henholdsvis til kold og varm mad. De kolde og varme bakker samles i hver deres kasse, og er nu klar til at blive kørt ud på skolerne. Peter fra budstikken kommer og højhenter de ting, som skal leveres på skolerne. Udover maden skal Peter også have mælk og frugt med, som forældrene har forudbestilt gennem applikationen. Nu kører Peter fra budstikken igen ud til skolerne og leverer mad, mælk og frugt, som hver skole har bestilt. På skolen modtager kantinedamen kasserne med bakker. Hun får både en varm og en kold kasse. Den varme kasse skal lige en tur gennem ovnen. Når maden er varm, samles den med den kolde mad, og de 2 bakker sættes sammen til en, så Bjarne oplever at spise af en bakke, ligesom en tallerken.